Kors er til stede i Ukraine med hjælp ind i landet. Først og fremmest til de 6 millioner, som er flygtet ind i Ukraine. Vi er der med tæpper, vi er der med hygiejneartikler, og vi er der med mad. Vi forsøger at hjælpe dem, som er midt i krigszonen, få dem ud fra krigszonen, men også få forsyninger ind til dem, som ikke kan flygte derudfra. Og hjemme i Danmark er vi for at hjælpe de mange flygtninge, der kommer med at blive godt integreret og med at kunne komme ind i det danske samfund og føle sig tilpasset og velkomne her. Det vi gør som kommune, og der kommer ukrainere til Danmark, det er jo, at vi skal sørge for, at de får en bogpæl, en midlertidig bogpæl for hele familien. Så kan vi også, når de har fået det, så kan vi også sørge for at hjælpe dem med sprogtræning og egentlig også at komme på arbejdsmarkedet, hvis de kan og vil det. For børnene der kan, og de unge, der skal vi hjælpe dem med at komme i skole eller i daginstitution. Og vi har fx oprettet 3 forskellige klasser på 3 forskellige skoler til ukrainske børn, så de kan gå sammen fra 0. til 3., fra 4. til 6. og fra 7. til 10. Så de møder, når de kommer til Danmark, så møder de ikke kun os danskere, men de møder også ukrainske børn, der har været igennem det samme. Og det tror vi er bare vigtigt, at der er den der tryghed. I kan jo selv forestille jer, hvordan det var, hvis I kom og var flygtet til Ukraine eller et andet land. Så var der altså meget rart, at man kunne snakke sammen med nogle andre danskere. Så vi prøver at skabe noget, og det vigtige er også, når vi er børn og unge, at der sker noget, der er normalt. Man kan jo ikke bare sidde og tænke på, hvad der sker derhjemme. Så det er vigtigt, at man kommer i gang, og de skal også i gang med fritidslivet, og der vil klubber også stille op. Altså, vores opgave er jo at sikre, at ukrainerne får den mest normale hverdag, så de får andet at lave og tænke på alt det, der kan være sket derhjemme. Jeg hedder Peter Viggo Jacobsen, og jeg kommer fra Forsvarsakademiet, og jeg er på Øregård Gymnasium for at fortælle om, hvad der sker i Ukraine lige nu. Og det vi desværre kan se, det er, at krigen er gået i stå. Russerne er ikke i stand til at vinde frem. Ukrainerne forsvarer sig rigtig godt, og det kan man selvfølgelig synes lyder fedt, men konsekvensen er, at krigen kommer til at tage i langdrag, fordi Putin kommer ikke til at give op, før han har opnået det, han gerne vil. Og i takt med, at ukrainerne tror, at de måske har mulighed for at vinde, eller i hvert fald få en bedre fred, så betyder det, at de kommer til at kæmpe endnu mere hårdnakket. Så jeg er desværre bange for, at det vi har set nu, det er kun starten på meget større menneskelige lidelser og materielle ødelæggelser. Og jeg er desværre bange for, at resultatet ender med at blive det samme igen til sidst, at vi får et delt Ukraine, hvor Rusland kommer til at sidde på Krim og de østlige provinser, og vi så står tilbage med en meget stor opgave med at genopbygge Ukraine og hjælpe de mange mennesker, der er flygtet. Jeg håber, jeg tager fejl, men jeg tror desværre, at vi kun har set begyndelsen på de menneskelige lidelser, som vil komme de næste par måneder. Det er jer, der skal overtage verden. Det er jeres verden, der er i gang med at blive forandret lige nu. Hvis I vil have nogen indflydelse på den, så skal I engagere jer. I skal engagere jer for, at det hele ikke går af helvede til. I skal engagere jer for, at med menneskelighed og det, at vi hjælper hinanden, er noget helt naturligt for alle. Og det kan man gøre, om man er ung eller gammel. Men i og med, det er jeres verden, og det er jer, der skal overtage den her verden, så er det vigtigt, at I engagerer jer. Det er vigtigt, at I er med til at skabe den verden, som I kommer til at leve i. Mange år.